Alright. Nå, traditionen tro, så vælter det selvfølgelig stadigvæk ind her lige omkring startstid. Men jeg vil i hvert fald starte allerede nu med at byde velkommen til dagens webinar. Vi skal snakke om de nye funktioner til 5 Design 24, der er kommet, og der er rigeligt mange at gribe fat i. Så vi tager det så nogenlunde fra en ende af, og jeg har forsøgt at sortere nogle af dem fra, som ikke er så relevante for det danske marked. Men der er flere inde på wiki-siden, hvis man er nysgerrig. Men altså, jeg skulle gerne dække det sådan rimelig fornuftigt i dag, vil jeg sige. Nu er vi 1 minut over, så vi hjuler sådan set bare afsted af. Dagens agenda er sådan set bare de områder, som vi har forbedret. Det er plastic shell, dokumentation, input, loads, concrete design, general design, resultater, tools, lidt brugerflade, så er der noget IFC, og så lidt ekstra her. Det vil være mig, der gennemgår dagens webinar. Og jeg har også den dejlige fornøjelse at byde jer alle sammen velkommen til vores nye mand her i Strosoft i Danmark, nemlig Mikkel. Og Mikkel, han er ny salgsingeniør og overtager her fra Anders. Og så tænker jeg egentlig bare, at Mikkel han selv tager ordet nu. Tak for ordet, Kasper. Jo, som sagt, jeg hedder Mikkel, og jeg er Strosofts nye salgsingeniør for alle jer kunder her i Danmark. Jeg er uddannet konstruktionsingeniør, bor i Aarhus med min kæreste, ude på Aarhus Ø. Og så sidder jeg til dagligt her på kontoret sammen med Kasper, og vi kan sidde og vinke til hinanden her, lige over for hinanden. Og ligesom mange af jer her på webinaret, så er jeg en meget, meget glad og stolt 5 Design fan og glad bruger. Derudover så har jeg den opgave, at jeg er salgsansvarlig for alle kunder i Danmark, og det er alle vores statikprogrammer. Så det vil derfor fremover være mig, I skal tage fat i, hvis I ønsker en snak omkring muligheder med vores programmer, og I er interesseret i at høre om priser, så er det mig, I skal have fat i. Tidligere har det nok været Anders, I har snakket med, men sagen er den, at han har i fremtiden lidt mere fokus på nogle af vores udlandske kunder, så derfor så skal jeg sikre, at alle jer danske kunder, I fortsat får den nødvendige hjælp og vejledning, som I har fået indtil nu. Og så har jeg fået lov til lige at kort lave lidt reklame for vores nye program, Simplex Beam. Og jeg ved godt, at dagen i dag er dedikeret til 5 Design, men jeg skal nok skynde mig lidt. Simplex Beam, det er vores nye bjælkeprogram. Og til de af jer, som ikke allerede kender det, så er Simplex et online-værktøj. Det kræver ikke, at man downloader det, men man kan simpelthen tilgå det inden fra vores internetbrowser, og man skal bare bruge et brugernavn og et password. Programmet det er tiltænkt de her små opgaver, hvor der er behov for at lave en hurtig og simpel og overskuelig bjælkerapport, og det understøttes for en træ, en stål og en betonbjælke. Og Kasper, jeg ved ikke med dig, men har du sendt en handout ud nu her, en lille pdf? Det kan du tro, jeg har. Det kan du tro, jeg har. Så det, jeg synes, I i første omgang skulle overveje, det var at gå ind på pdf'en, og så kan I klikke på linket, hvor man kan anmode om en gratis 14-dages prøvelicens. Her kan I afprøve programmet og se, om det kunne være noget for jeres virksomhed. Og derudover, hvis I så kunne tænke jer en lidt dybere introduktion til programmet, så ligger der også inde i pdf'en en invitation til et kommende gratis online webinar, som jeg afholder på dansk. Det er den 10. april, og jeg kommer til at gennemgå alle de vigtige funktioner i programmet. Og til sidst, I kan gøre det, at I må meget gerne række ud til mig, hvis I kunne tænke jer et uforpligtende tilbud på programmet, og ellers en generel snak omkring, hvad der kunne give mening for jeres virksomhed. Og mine kontaktoplysninger, de skulle også meget gerne være inde i pdf'en. Ja, det tror jeg, det var det. Og så vil jeg gerne sige tak for ordet, og så ønsker jeg jer alle et fortsat godt 5 Design webinar. Jamen, tusind tak for det, Mikkel. Så hjuler vi sådan set bare videre. Og
lige inden vi sådan helt går i gang, lynhurtigt, I har lagt mærke til den her dialogboks for GoToWebinar. I kender den højst sandsynligt de fleste af i forvejen. Det, der er lidt nyt i dag, det er jo så, at der gerne skulle her op over jeres questions-felt have været så poppet et handout-felt frem. Og i den her handout-felt, der skulle gerne ligge en pdf, I kan tilgå download. Yes. Skulle der være spørgsmål undervejs, så smider I dem selvfølgelig bare her i questions-feltet, og så vil Mikkel undervejs kigge på, om det er noget, vi kan svare på nu, og hvis ikke, så tager vi det enten senere, hvis der er tid. Det kunne godt være tvivl om, der bliver i dag, men så samler vi selvfølgelig sammen på alle spørgsmål og sender ud bagefter, hvis der skulle være noget. Ja, så tænker jeg bare, at vi starter. Og vi starter i Plastic Shell-regionen, hvor der er sket en del. Som sagt, allerede lovet sidste år, så vil vi bruge en del af tiden i 24'eren på at videreudvikle. Så først og fremmest i forhold til vores dialogboks, så er der nu kommet mulighed for at komme lynhurtigt ind på wiki-siden og få noget generel information om Plastic Shell, hvis der er noget, man lige skulle have glemt, hvor finder man teorimanualen osv. Og så er der et direkte link til de her factory settings. Og factory settings, det er bare den indstilling af plastic data, der følger med på standard. Så det gælder både for, hvis I regner elastoplastisk for jeres beton, eller for elastoplastisk for jeres klassisk konstruktionsstål. Og så som ekstra bonus, så er det nu sådan, at hvis man hopper over en af de her punkter, så kommer der et lille tooltip frem, der lige forklarer, sådan relativt kortfattet i hvert fald, hvad er det lige den her indstilling, den gør. Så skulle man have glemt, hvad det betyder, plastic hardening, er det for beton, er det for stålen, så videre, så står det i dialogboksen. Så kommer vi til en af de fede ting, som faktisk blev udgivet før 24'eren kom, men ligesom hører meget til den version her. Det er selvfølgelig at se spændinger og tøjninger i resultater per lag, så vi kan se det visuelt grafisk på modellen, og det her det er et eksempel på en lille beton-elementmodel, hvor vi har nogle betontrykspændinger, sigma 2, og så har vi nogle armeringsspændinger i x-retningen, og vi har nogle armeringstøjninger, totaltøjninger også i x-retning, dertilhørende. Og som sidenote til det her, når man sidder og hygger sig med det, så skal man forstå, eller man skal lige bide mærke i, hvad ens lokale koordinatsystem er. Hvis man kigger på x og y spændinger for beton, så følger det skallens koordinatsystem, og kigger man på x og y spændinger for armering, så er det vigtigt, at man lige kigger på, hvad for en retning man har defineret den som, når man lægger sin armering i. For den kører nemlig efter den. Og så skal I selvfølgelig huske det her med, hvor mange lag I har. Og de plots, jeg lige har vist lige her, for eksempel betonspændingerne her, de bliver så vist enkeltvis i det lag, man har valgt. Så der kan man cykle igennem, og så se det lige præcis i det lag, man er interesseret i. Har I en model, som I har kørt før, hvor I ikke har haft resultatet, så kan I altså gå ind i jeres calculation options, og markere Calculate Stress and Strains, sæt den på. Den er nemlig default fra, hvis I opgraderer en gammel model, men den er default på fremover. Ja. Når I så har kørt den, og kigger på jeres resultater, så er der sådan 2 nye resultatkategorier ude til siden. I har Plastic Shell Stresses og Plastic Shell Strains. Fælles for dem begge to er, at de har en Concrete/Steel gruppe, og herinde i, der har I alle jeres spændinger først og fremmest, når det er stresses, I kigger under, og det vil så være alle de principielle spændinger, og det vil være alle dem, der følger det koordinatsystem, skallen har. Så i det her tilfælde her kan I se, at jeg vil vælge, hvad for en lag man skal kigge dem i. Der er noget vindlast ud af planet i den her, så derfor er der forskel på spændingen i oversiden og i undersiden af beton. Armeringen den er relativt simpel. Der er bare spændinger i armeringslaget, og det kan så være vist for det enkelte lag armering, man har i sin model. Og det er selvfølgelig præcis de samme ting, man kan se for tøjningerne. Så ja, det vil jeg ikke dykke så meget mere ned i. Et simpelt eksempel på resultaterne, det er en klassisk stålbeslag. Her har I sigma 1 spændingerne i planet for stålbeslaget, sigma 2 spændingerne, og så selvfølgelig, det er så den næste. Her har I jeres indikator for, hvor den flyder. Så alle de røde områder her, det er steder, hvor der forekommer flydning, og alle de orange steder, det er områder, hvor vi er inden for den elastiske spænding. Og sidst men ikke mindst, sigma von Mises endplane, som i det her tilfælde passer med de 250 megapascal, som er begrænsning for den her stålplade, kommer til at flyde. Men nu har jeg altså visuel output på det her, i stedet for I har de her farveplots og så andre
resultater, hvor I skal ligesom prøve at fortolke, hvordan det er. Nu kan I direkte se det. Og deraf, den næste, som kommer, det er selvfølgelig, hvis man så har en skive eller et dæk og nogle effekter ud af planet, så kan det være virkelig lækkert at så se spændinger ned gennem tværsnit, i stedet for at cykle igennem laget. Så derfor har vi selvfølgelig også tilføjet det, vi så kalder Detailed Results. Og her for de her Detailed Results, der kan man gå ind på et hvilket som helst punkt på sin skal, og så kan man se hen over alle lagene spændingerne i det punkt. Så det er en stålplade, der bliver presset sådan rimeligt. Så her kan I se en lineær fordeling af tøjningerne. Og så herover tilhørende spændinger. Så det er meget tydeligt at se, hvordan den er begyndt at flyde og starter simpelthen i det yderste lag. Og så er det lige så stille ved at udvikle sig til et fuldflydeled. Ja, det er selvfølgelig det samme for beton. Så her har I en betonplade, der bliver bøjet rimelig meget i. Og I får her muligheden for at se spændinger og tøjninger for betongen, det er den grå. Og så også for armeringen, som i det tilfælde er den blå farve nederst. Tøjning til venstre, spændingen til højre. Det ser rimelig fornuftigt ud. Hvis I skal se de her resultater, så skal I bare åbne et hvilken som helst resultat for jeres spændinger og tøjninger på jeres model. Og så går I op i Detailed Results. Og vælger man så et igen tilfældigt punkt på ens plade, så kommer man ind og får vist de her detaljerede resultater. Og der er ret meget her, fordi det er egentlig alt det, vi regner ud. Så der er alle spændingerne, og der vil være alle tøjningerne. Så det er X- og Y-retningen, og så er det de principielle. Og så har vi jo selvfølgelig Sigma von Mises osv., hvis det er stål. I kan for hver punkt gå ind og se en hel masse information, så I kan se, hvad det er for en materiale. Der er lige præcis her punkt, hvad der er regnet med. I kan se, hvad er det effektive armeringsareal, hvad er afstanden fra midtpunktet, hvad for materiale der er brugt. Hvad er den effektive armeringsstyrke, I kan regne med i forhold til hærdning, hvis der er forankring, reduceret forankringslængde, og så videre. Så ja, så der er rimelig mange resultater tilgængelige her. Så kan I give et ret godt overblik omkring, hvordan den ligesom virker. En anden mulighed er nu, at man kan eksportere ens spændinger og tøjninger i tabelformat. Så hvis I har lyst til, eller føler I skal på en eller anden måde viderebehandle noget data, så kan I nu få samtlige resultater for hvert integrationspunkt ud i tabelformat. Og så kan I så derfra viderebehandle det, hvis det er noget, I føler behovet for. Så det kan enten blive sendt til jeres clipboard, I kan smide det til Excel, eller I kan smide det i dokumentation. Og så det er for spændinger og tøjninger, det er for armeringen og for betongen og for stålet. Så det er praktisk talt alle de resultater, som er tilgængelige. Ja. Så i forhold til jeres dokumentation, så er det muligt nu at tilføje de indstillinger, I har lavet. Så hvis I har været inde og ændret i indstillinger, eller taget nogle valg herinde, så kan I lynhurtigt vise til andre, hvad I har gjort. Så der kommer bare sådan en helt simpel tabel som den her. Og så kommer til at beskrive for det materiale, I nu engang har i jeres model, hvad for nogle indstillinger er der sat. Og her har vi i hvert fald som udgangspunkt lige forsøgt at hjælpe jer en lille smule hen ad vejen. Der ligger nogle templates nu i FemDesign, som I kan bruge til enten stål eller med beton, der passer bedst til et element, 2 lag armering, eller et simpelt stålbeslag. Og her vil være noget tekst, der beskriver lidt, hvordan fungerer den her elastoplastiske metode, og hvad betyder nogle af de valg, man kan tage. Altså hvad gør de rent faktisk for analysedelen. Og så om ikke andet, så er der en masse presets til nogle resultater og armeringsplots, man kan tage videre til sin egen rapport, hvis man har lyst til det. Så er der en ret efterspurgt ting, det er en mulighed for at begrænse trykarmeringskapacitet. Så lige nu, der bruger den trykarmering det, som den nu engang har behov for, når den kører analysen. Selvfølgelig så samarbejder den med beton, så det er ikke altid, det bliver til særlig store spændinger. Men nu har I muligheden for at gå herover i jeres plastikdata, og så sige, at I gerne vil reducere den flydespænding, den skal kunne opnå. Så den går simpelthen bare ind, og så rykker den ned på flydespændingen med en eller anden faktor. Og der kan I maksimalt
gå ned til 5% af det, der originalt var inputtet som armeringsflydspænding. Så I kan ligge jer et sted mellem 5 til 100% af det, som den rent faktisk kan holde til i forhold til materialet. Så et lynhurtigt eksempel på, hvordan det ser ud, det er tilfældet her. Så til venstre så ser vi, at vi har en negativ spænding i armeringen herovre på minus 69 megapascal, og så aktiverer vi funktionen og sat til 5%, og det giver så 21 megapascal, som svarer til 5% af det, som vi har indtastet til at starte med. Så er der stadigvæk i armeringens boldgade, så er det hærdning, der er tilføjet nu. Så skulle man have lyst til at tage højde for øget kapacitet ved en øget tøjning, så kan man aktivere det. Og så det er bare relativt simpelt. Sæt et kryds, og så er det medtaget. Et eksempel. Her er ikke noget plastik hardening på. Så her i oversiden, hvor den bliver trukket rimelig kraftigt, der stiger spændingen fra 417 megapascal til 429 megapascal. Så det giver selvfølgelig noget ekstra kapacitet for modellen der. Så har vi tilføjet effektivitetsfaktor for betongen, som I kan køre, og det er sådan set fra ny Eurocode, der er allerede indarbejdet her. Så her har I forskriften for effektivitetsfaktoren i forhold til den principielle træktøjning. Som supplement til de andre. Så jeg ved ikke, jeg kan forestille mig, at det er nok den, som de fleste vil sætte på fra nu af og køre med her i Danmark. Ja. Så er der forståelse noget tværgående forskydning, som nu indgår i flydekriteriet. Hvis I før har lavet en model, som var påvirket ret koncentreret af noget last ud af planet, som giver en stor forskydningskraft, måske med samtidig moment, så kunne I godt opleve, at sigma von Mises spændingen overstiger den, som den rent faktisk må gå op til. Og det er fordi, at før 24'eren så indgik forskydning ud af planet ikke i flydekriteriet for den plastiske model for stål. Men det gør den altså nu. Så i sådan et simpelt eksempel som den her lille stålsamling, jamen der vil vi før have fået 375,5 megapascal i von Mises spænding. Lige præcis her i snittet, der får vi nu kun 355, som er det, den maksimalt kan nå op til her. Så nu er den ståldelen sådan rimelig komplet, vil jeg sige. Det er bare alle flueben dernede af, og så kører det. Så en anden ting, som er meget populær, er selvfølgelig dokumentation. Først og fremmest så er der mulighed nu for, at man kan få FemDesign til automatisk at zoome til margin for ens model. Så hvis man sætter det på per default, så vil det sige, at den altid sørger for, at den zoomer, så man kan se det, der er synligt. Så i det her tilfælde, så går vi tilbage ud af FemDesign og kigger lidt på modellen. Gør man den større af en eller anden slags, eller altså whatever man roder i, er der mere grafisk inde i visningen. Når man så går tilbage til dokumentationsmodulet, så vil den så regenerere vinduet og sørge for, at den stadigvæk passer. Så det I kan se i det her tilfælde, det er, at den har ændret zoomet, så er det synligt. Skulle man manuelt zoome i den, ligesom jeg gør her, så vil den så fortælle, at den har slået den fra den her funktion. Det vil sige, det er sådan set lidt som at låse den. Så hvis defaultet det er at automatisk zoom på, så kan I så manuelt så gå ind på de billeder, hvor I rent faktisk gerne vil have, at den skal blive hængende på den visning, som den var på. En mindre ting, fungerer ligesom alle de andre programmer, I har, hvor I kan resize et eller andet element. Hvis I holder shift inde, imens I trækker i den, så holder den jeres aspect ratio. Og det har åbenbart været et stort ønske. Så en ret lækker ting. I har nok lagt mærke til, at sådan nogle blank pages, som lige præcis den der, det kan være en ting, der nogle gange sker. Nogle gange så passer det med, at der ikke er nogen, nogle gange så kommer der nogen, og det skyldes den her page break. Så hvis nu de sletter den page break her, så bruger vi den nye funktion, som hedder, at man starter afsnittet på næste side til at sikre afstanden, eller sikre, at den starter på en ren side. Her kan I se, sådan vil det se ud uden page break. Der er noget fra forrige side, der gør, at det vi gerne vil have her, det er ligesom startet længere nede, men starter en new page, så spiller det. Det synes jeg, det er ret fedt, og det kan I selvfølgelig sætte på som default for alle jeres chapters, så alle de chapters, I gerne vil have, altid skal starte på en ny side. Dem kan I sætte det på for.
Og i det her tilfælde, så bliver det bare kørt på dem alle sammen. Det kan godt skip. En vigtig tilføjelse, der er kommet siden jeg lavede den lille gif der, det er nu, at den kigger på, om det afsnit, man har sat den her på, kommer lige efter et afsnit. Så har man for eksempel et afsnit 1 som hovedafsnittet, og så har man afsnit 1.1 lige nedunder, uden nogen tekst imellem. Så flytter den selvfølgelig ikke afsnit 1.1 ned på næste side. Så har man stadigvæk fået en blank side. Så hvis man sætter flueben i den her, så sætter det på som default, så kan I princippet i langt de fleste tilfælde undgå at overhovedet skulle bruge page break til noget som helst, medmindre det er bevidst. Og så får I en ren rapport uden nogen blank pages. Ret nice. Skift farven på overskrifter. Ja, simpel lille funktion. Tilføjelse af jeg kan sige en videreudbygning af det vi også har lavet før, at der er flere og flere elementer, hvor man kan customize hvad for en farve man gerne vil have på dem. Og ligesom med det andet, så kan I også gå ind her og sætte det til chapter default. Ja. For tabeller, der kan I lave en brugerdefineret titel nu, så skulle I have lyst til at give den et eller andet ekstra navn, som I selv har lyst til, der skal stå derinde, hvis I ikke lige er helt tilfreds med vores automatiske titel. Jamen så vil den kunne tilføje den. Så I kan se, her kommer den efterfølgende. Ja. Så en ret stor ting. Nu er vi ved at dokumentere et stålbeslag, der har nogle kantforbindelser. Og den normale udfordring med det her, det er selvfølgelig, at dokumentation af kantforbindelserne fylder ret meget. Så alle de her stivheder, vi har. Så det er det sådan, det normalt set ser ud. En hel masse kantforbindelser, en hel masse stivheder, masser af input. Det fylder ret meget. Nu er det her et simpelt model, så den fylder ikke så meget. Vi tilføjer så nu de nye typer, så den ligger lige ved siden af. Tilføjes på samme måde. Her er der kun input per type, så jeg har kun 2 typer. Så er der så de forskellige stivheder, alle sammen listet op. Så det er lige meget, om jeg bruger den her type 100 gange i modellen, så fremgår den stadig kun én gang under line connections for typer. Det man så kan gøre, det er, at man kan gå i sin line connections tabel, og så kan man så hide alle stivhedsinputtene, fordi herover det beskriver, hvad for en type det er. Så det eneste, der fremgår herfra, det vil så være typen fremover. Men I har det også grafisk, visuelt i vinduet oppe i toppen, hvad for en, der er brugt. Og det er sådan en generelt ting, der bliver kørt ud fra alle de objekter, hvor vi kan lave typer på. Så I har herover et eksempel fra Wizarden af, hvor I kan lave tabeller fra bind releases, point supports, line supports osv. De vil alle sammen være typer. Så alle de objekter, I har her, som alle sammen kan defineres som type. Muligvis nogle af dem, som I tænker, I ikke har, men det kommer vi til. Et hurtigt eksempel på forskellen i, hvor meget dokumentationsplads man skal bruge på de to her. Så det her, det er dokumentationen af bjælkers kantforbindelser i 23'eren, som fylder det her over, og det her, det er så i 24'eren. Så I kan se den lille bitte tabeldel her, det er så, hvad for nogle typer, der er brugt. Og her er sådan set bare bjælkerne. Og så er der beskrevet, hvad for en type er der i starten, og hvad for en type er der i slutningen. Ja. Så har vi tilføjet nogle nye filtyper. Sideantal først og fremmest. Så i stedet for at I skal fiddle med aktuel page og total pages, så har vi en ny fieldtype, som simpelthen bare selv finder ud af, hvad er den aktuelle og hvad er all pages. Så det er altid ser pænt ud, så I skal ikke, så hvis der er mere end 100 sider eller mindre end 100 sider, så behøver I ikke sidde og rode med det. Så det er sådan en, ja, det er visuelt pænere. Så kan I også lave nogen, der henter, hvad for en overskrift der er der. Så i det tilfælde, så kan I se, at overskriften i toppen heroppe, eller titlen, den ligesom passer til overskriften på det afsnit, man er i, og det vil så være den øverste level. Så hvis det er de her overskrifttyper i øverste niveau, som den hiver frem. Det samme med teksten, så hvis man kun vil have nummeret, kan man få nummeret. Hvis man vil have teksten med for overskriften, så kan man også få den med. Ja. Så en ny tabel giver jer de anvendte Eurocodes. Så hvis I har kørt nogle designberegninger og så videre i jeres model, så vil den fortælle de her Eurocodes. Det er bare overordnet Eurocodes. Så i det tilfælde er det selvfølgelig Eurocode 3, der hører med, og så er der 0 og 1'eren. Ja. Hvis I har lavet et grafisk vindue, så kan I tilføje dimension lines direkte ind i det grafiske vindue nu. Så det fungerer på samme måde som før, men i stedet for at I er tvunget til at gøre det ind i structure, så lægge billedet i bagefter, så kan I nu gøre det efterfølgende. Så hvis I har glemt det, eller hvis I lige pludselig ønsker, at der skal være nogle linjer på, så kan I tilføje det direkte
i det grafiske modul. Og så sidenote, dokumentationsmodulet kan nu bruges på dansk. Og det er relativt simpelt. I skal bare gå ind i FemDesign og ændre sproget til dansk. Og når I så gør det, så er det kun dokumentationsmodulet, der vil være ændret til. I skal lige lukke FemDesign og åbne det igen. Men så dokumentationsmodulet, der vil alle informationer og tabeller og alt sådan noget, det vil så stå på dansk. Ja. Input. En ret lækker en her. For alle jeres skal-elementer. Så alle de almindelige shell-typer, I har herovre, og så også jeres fictitious shells, der har I nu muligheden for meget nemmere at definere, hvad CAT-forbindelserne skal være, allerede inden I har tegnet dem. Så vi har før haft noget presets, noget man kunne sætte op. Men her har vi en connection setup tab, og så presets nu. Så hvis vi lige starter med de mest simple, det er så vores plane plader og vores fictitious shells. Så kan man markere en kant, fortælle hvad for en kantforbindelse der skal være på, og så tegne dem. Og I kan også gå ind og modificere biblioteket. Det der er for de her simple plader og simple fictitious shells, det er jo at det er den samme, der bliver brugt hele vejen rundt. Vi ved ikke, hvordan det bliver tegnet, og det kan være arbitrært osv. Men her ser I, at jeg har sat endpoint behavior på, som jeg gerne vil have det, og så har jeg gemt det som et setup, eller et preset, sorry. Og det preset bibliotek, det kan man bare fylde op lige så meget, man har lyst til. Her kan jeg lave en, der hedder forskydningsfelter. Så kan man jo lave lige så mange, man har lyst til. Nu går jeg tilbage til Rigid. Jeg kan se, at den har ikke nogen kantforbindelse på. Vælger forskydningsfeltet, og så med det samme, så har jeg de kantindstillinger, jeg gerne vil have. Den der er lidt mere kompleks, det er så for plane væg, plane walls, som er nok den, I vil bruge ret meget. Så forestil dig en klassisk elementvæg. Her går vi ind, og så siger lodret fugforbindelser undersiden og oversiden. Og så kan man jo selvfølgelig ret vigtigt gå ind og så allerede herfra definere, at jeres kanter skal være sat til fri. Så den her endpoint behavior. Nu har jeg så gemt en, ligesom jeg gjorde med den forrige, gemt et preset for betonelementer. Jeg bare kalder betonelementer simple. Så det eneste, jeg skal gøre, er bare at vælge den, og så ellers bare tegne løs, så er de allerede sat op, sådan som de skal være. Og har man lyst, så kan man selvfølgelig bare gå ind og ændre en. Ligesom man, der er fri leg, kan man sige. I kan lave lige så mange, I har lyst til. Så tegner den, så er det selvfølgelig en anden type. Den mest komplekse af dem, det er så jeres profilerede plader, eller jeres CLT, eller timber plates, timber walls. Og udover alt det rundt om, så har vi også dem indeni. Dem indeni kan man sætte til det, man har lyst til også, så de er sådan set frigjort. Her laver jeg en, hvor det kun er forskydning, men man kan også, har man lyst, gå ind og differentiere, som allerede fra starten af har sat CLT-dækket for eksempelvis til ikke at aflevere loddetlast langs siderne. Så det er gået lidt væk fra den gamle, hvor vi havde borders og internal, til at man kan styre de enkelte kanter. Fint. Her har jeg også lavet et preset. Ja. Når den så er tegnet, og det er den gjort i det her tilfælde, så kan man gå ind på dem, og det gælder altså for de her plader her. Og så ændre på indstillingen herindfra. Så i stedet for at bruge manual, den manuelle metode til at ændre kantforbindelser, så kan man bare markere sit objekt, og så gå ind og fortælle, at den skal faktisk hænge sammen i midten. Den skal faktisk hænge fast ud i kanterne. Eller være separeret. Og man kan gå tilbage ligesom her og fortryde og sige, men jeg synes egentlig, den originale, den vi har i vores bibliotek, den er ret god. Har man så lyst, så kan man stadigvæk gå ind og markere manuelt, at den her for eksempel skulle være hinged over i siden. Man skal bare være opmærksom på, når man gør det, at hvis man lige pludselig ændrer i modellen her, laver et hul eller sådan noget, så går den altså default tilbage til det, man har sat ind i sine indstillinger. Ja. Hvis vi kigger på de planvæg en gang til, så har de en bonusindstilling. Så her kan I selvfølgelig også gå ind under default connections. Det er kun jeres planplader og fictitious shell, hvor I ikke kan finde den herinde. Men sætter I en toggle i den lille boks dernede, så har I nu mulighed for at fastholde den indstilling af kanter, også selvom I laver delinger i den. Så her bruger vi en klassisk split region, slicer lige lidt vandret, og så sidder de stadig som de skal. Det var en lodret.
og så kommer de lodret fure på, hvor de skal sidde. Så har jeg ikke noget med manuelt at sidde og putte dem på igen, og hvis man laver huller og udskæring og sådan noget, så er de stadigvæk, bibeholdt, og her kan I se, hvordan den laver endpoint behavior. Den stadigvæk sætter dem på, når man udskærer i den. Ja, og man kan også samle dem igen. Have en lidt aggressiv tilføjelse af elementet. Men her tager den de her vandrette forbindelser i toppen og laver, som de skal være. Sletter jeg så lige den del, der er stukket ud over. Så kan I se, at vi er tilbage til det samme rene billede. Ja. Lige en bonus. I kan søge i de her Edge Connection felter nu. Så hvis I har et ret stort bibliotek af CAN-forbindelser, så kan I navngive dem på en måde, hvor I kan rimelig hurtigt sortere og søge ned igennem listen. Så et hurtigt eksempel på, hvordan man kan påføre CAN-forbindelser på noget, man allerede har modelleret. Det kunne også være noget, man har ændret. Så her markerer jeg alle væggene med 2-3 klik, næsten bare 1 klik, og sætter CAN-forbindelser på det hele. Bingo. Ja, det er fedt. For akser er der sket en del. Første ting, det er, hvis man skal tegne nogle ny, så kan man bruge den her fit to stories if possible. Så skal man bare finde en linje, hvor man gerne vil have sin modullinje, og så sørger den altså for at tegne den helt hen til der, hvor en story den strækker. Der kan I se lige meget efter nogen, jeg markerer, så sørger den for, at den går helt ud over den kant. Men så, det er jo ikke så pænt det der, fordi nu rører den jo ligesom kanten, så det er ikke visuelt særlig nice. Her ser jeg, at vi kan bestemme, om der skal være label i starten og i slutningen. Nu er det så both som default, og så kan vi lige trække den fra. Så vi har tegnet det, så den egentlig bare går fra kant til kant, og det er den nemme måde at tegne dem på. Det er også sådan, den selv har gjort her, fordi det passer til stories. Men så kan man bagefter få fratrukket, så det ser lækkert ud. Så I slipper for at bruge F12 eller snabelag for at køre ved siden af. Så er der en anden detalje, det er, at man kan vælge, om man vil have sin akse til at være en primær eller sekundær udgave. Og det giver bare nogle muligheder i forhold til noget filtrering. Altså vil man gerne have valgt alle de primære akser, vil man gerne have valgt alle de sekundære akser. Og når man så skal vælge sine akser, hvis man går op under selve aksefeltet, så er de også her delt op i, om det er sekundær eller primær modullinjer. Ja. Så hvis I holder alt inde og højreklikker på en story eller modullinje, så skifter den til det view. Så sådan en lynhurtig måde at gå fra det ene view til det andet view. Man kan vandre igennem modellen. Her er det så etagesnit til sidst. Så i stedet for, at I skal ud til Select Views, og så vælge den hver gang, så kan I sådan ret nemt nu bare gå igennem de forskellige views. Så kommer vi til en ting, jeg allerede har teaset lidt for, og det er så CAN-forbindelsestyper, altså, eller end condition types for stænger. Så nu kan I gå ind, og så kan I definere en eller anden type. Her er det så et pivot link, hvor den kun er frigjort om i en akse. Vælger den i stedet for den standard. Og nu, når man laver det her, så har vi stadig den samme visuelle indstilling som normalt. Det vil sige, at det er stadig det almindelige clue. Nu kan vi ikke se det her, men det giver jo selvfølgelig muligheden for, at man kan gå ind og sætte labels på. Så hvis man laver nogle indstillinger, og så holder sig til at bruge dem, sætter man sine labels på, så kan man se det visuelt nu. Så det er ret nemt sådan lige at få et overblik over, om man har sat fixed, hinged eller pivot på, eller whatever man laver herinde i. Også nemmere at komme til det er nemmere at undgå at komme til at lave noget forkert rykke rundt i det. I kan filtrere efter det, så de ligger under jeres bar and release types nu. Og I så også tidligere, at det ligger i dokumentationen af den, når det kommer. I kan også bruge color skemaet på den. Color schema indeholder nu også muligheden for et farvekode efter end release types. Så hvis I har lyst til farvekodemodellen efter, hvordan I har fastgjort dem, eller fastholdt dem, så kan I gøre det. Jeg ser, der er nogen, der er fixed, nogen er pivot, og hvis jeg så laver en, hvor det er splittet hinge til fix, så bliver det sin egen type, du ved, hinge først, fix bagefter. Ja. Så mens vi lige er ved det her input, hvis man konverterer til skal-elementer, og det kan jo være ret tit, eller nogle gange man gør det, for at detail-analysere den, og så er det ret oplagt nu, eller i hvert fald ret nemt, at aktivere den elastoplastiske analyse for objektet, når den er konverteret. Så der er ligesom åbnet op for muligheden for
at aktivere den i analysen. Så i det tilfælde, så går det går ret hurtigt med at køre den igennem. Så I kan snyde lidt, hvis I laver nogle stålsamlinger, i stedet for at sidde og tegne alle plader og elementer ind manuelt, så tegner I selvfølgelig profiler ind, trækker lidt i dem, samler dem, og så aktiverer den elastoplastisk analyse på den. Så for laster, I kan nu definere laster som resultanter, så længe det er jeres linjelaster eller jeres fladelaster selvfølgelig. For linjelaster, der har I her eksempel på, hvordan det ser ud normalvis. Så det her det er en normal linjelast, 2 kN per kvadratmeter, og sådan her ser en resulterende linjelast ud, kan man sige. Så her er 3,75 kN per meter, og så står den resulterende last i parentes nedenunder. Hvordan gør I så det? Jamen, I går op, og så vælger I force by resultant. Så I normalt har I en klassisk force. Nu vælger vi bare force by resultant, skriver resultanten ind, og så tegner I. Så er det fuldstændig lige meget, hvor lang I laver den her, så kommer resultanten til at passe. Og hvad for en ret. Skulle I have lyst til at ændre det, så kan I altid ændre det bagefter. Og det vil også indgå i jeres eksport fra Excel. Ja. Surface loads, fladelaster, præcis det samme princip. Der er ikke så meget anderledes. Definere resultanten. Her kan I se, hvordan det ser ud i tabelformat. Vi har 2 forskellige laster. De er begge to samme resultant, men overfladeareal er vidt forskellige. Her har I de to. Så fremgår både intensiteten, men også resultanten. Så er en rigtig lækker en her, som jeg er personligt meget investeret i. Hvis man har sat og brugt rigtig lang tid på at lave alle sine lastkombinationer, og så tilfældigvis kommer til at trykke escape, så vil man før have mistet alt, hvad man har lavet. Nu spørg først, at du er sikker. I det tilfælde, så vil jeg selvfølgelig gerne gemme, hvad jeg har lavet. Den her indstilling, den gør sig også gældende for jeres load combination setup, så der hvor I vælger, om I skal køre NLE eller PL og så videre på jeres analyser, der er den også aktiv. Og så i forhold til jeres load groups, jeg ved ikke, hvor mange der bruger det, men hvis man har brugt det før, så vil man hurtigt finde ud af, at det kunne have været lidt svært at sørge for, at den kombinerede korrekt vindlast med geometrisk imperfektion og så videre. Men nu har vi tilføjet muligheden for, at man i det her tilfælde, der er det windloads, så i det her forhold imellem load cases, man kan sætte ind, der kan man gå ind og fortælle, hvad for en retning er den her last i. Og hvis man så definerer en retning her, så kan den kun kombinere vindlast x plus med en geometrisk imperfektion x plus, fordi de har den samme retning. Så på den måde begrænse og styre, hvad for nogle lastkombinationer man får, så de passer sammen. Så man skal ikke sidde og tilføje det manuelt bagefter, eller ændre det. Ja. Concrete design. Den dykker vi ikke så meget ned i, fordi det bliver ikke så meget brugt i Danmark. Men hvis man skulle have lyst til at regne anordningseffekter for en skal, og man bruger den metode i 5 design, hvor den kigger på hver enkelt knude, så kan man nu indskrive en form for udførelseseksercitet, som den skal lægge oveni. Så i stedet for, i det tilfælde, normalvis vil man nok have overskredet imperfektionen med et eller andet, man selv har regnet ud, så kan man lade det blive, som det er. Så sætte et hak i second order, imperfection og minimal, og så tillægge en eller anden form for ekstra eksensitet. En form for teaser, det her kan man sige, først implementeret for klassiske skaller, og så kigger vi på stænger og sådan noget bagefter. Ja. Så ja, her har vi den ret godt fanget, men I er muligvis vant til, at den her, den kan flyve lidt rundt omkring. Så hvor er den henne, og hvis man så har fundet den, hvad er det så lige for en af de her knapper, man skal trykke på? Nu har vi fanget den, og vi har først og fremmest sørget for, at det er mere illustrativt, pædagogisk kan man sige. Hvad betyder knappen? Hvad gør den? Så det er delt op i bottom, top og middellag for jeres armering. Og så er der lige indikeret, om det er X eller Y-retning, I har her. Og så skulle den også gerne være dokket, så I skulle gerne opleve, at I føler, at den er sådan rimelig meget mere synligt nu, at i hvert fald ikke den forsvinder, eller lige pludselig ligger på jeres anden skærm og sådan noget, som den har gjort før. Ja. Når man så roder i den her, så skifter man jo bare lag som normalt. Og har man så lyst til ikke at se en undermængdslager, det kan jo sagtens ske, man gerne bare vil se sådan en rigtig lækker grafisk visualisering, som den jeg har fat i her, så vælger man none, og så slukker den for samtlige lag, og så kan man koncentrere sig om det input, man rent faktisk, eller output, man rent faktisk kigger på som resultat. Ja. Så er der en tilføjelse til det her i forhold til netarmering, og det er selvfølgelig forankring. Så skulle jeg have lyst til at gå ind på sådan et armeringslag her, og så fortælle den, at den ikke nødvendigvis skal følge vores standardindstilling for forankring, jamen så kan man markere sine kanter, og de skal ligesom ramme vinkelret på, eller i hvert fald med en eller anden form for vinkel på kanten. Så alle de lodrette linjer her, kan jeg gå ind og definere, hvor meget skal den være forankret.
Så er der sådan en eller forankringsforhold, der hedder R, og så en forankringslængde, og forankringslængden regner den automatisk. Så hvis man sætter R ind, så fortæller man bare, hvor langt hen af forankringslængden starter vi i princippet med kapacitet. 50%, så er det 50% inden. Så har den 50% kapacitet allerede fra starten. Normalt så vil den her kant jo have været 100% forbundet. Der kan man gå ind igennem sin lag, hurtigt markere sit lag, alle kanterne, og så fortælle, hvad for en forankring der skal være. Og det på. Det så betyder en praksis, og her kan I se, at jeg har defineret noget 100% forbindelse, jeg har fået defineret noget 0% og 150, det er, at det ilagte armeringsareal bliver korrigeret herefter. Så her var der 0%, der starter den selvfølgelig på 0 kvadratmillimeter per meter armering, og bygger sig så op med forankringslængdens længde. Herover er det 50%, og så har vi de 100% zoner her, hvor den jo er knaldrød med det samme, og knaldrød her er jo bare 251 kvadratmillimeter. Her lodret har jeg sat 40% på. Så det er sådan, man bruger den. Så i forhold til, når man skal forstå, hvad der så sker i udnyttelsestjekket, så er det bare den reduktion, den så har af kapacitet. Så hvis man sætter 0 ind, så har den 0% kapacitet i forhold til kræfter i den retning, hvis den skulle have aktiveret armeringen normalt set. Altså. Det giver også et ekstra resultat, men de skal være opmærksom på, som vi har fået som en form for konsekvens af det her, fordi vores detailing rules, altså minimumsarmeringsregler, har nu sit eget resultatpunkt herover. I kan gå ind og kigge i hver eneste lag af armeringen for at kontrollere, hvad er det for et lag, hvor der eventuelt er noget, som ikke er overholdt. Og i forhold til, om det er overholdt eller ej, så har vi 2 forskellige metoder indbygget. Så den klassiske er selvfølgelig, at man bare hakker af, at man gerne vil kontrollere minimumsarmeringsreglerne. Og så kan man så kontrollere det efter en effektiv metode, og den effektive metode, det er så den, hvor den siger lige præcis, det her punkt, der har jeg så meget armering med den her mængde af forankring, kan man sige, eller forankringsforhold. Det giver mig så en eller anden effektiv eller effektiv armeringsmængde, og den effektive armeringsmængde skal så kontrolleres op imod, hvad minimumsarmeringsreglen siger er nødvendigt. Og så kan man i stedet for effektiv anvende det, der hedder physical, og med physical hernede, så er det bare den armering, der er der. Så i princippet armeringen uden reduktionen, fordi man har ændret forankringslængden for det, der er. Ja. Så et eksempel på en lynhurtig model, jeg bare lige har kørt igennem. Her har I en klassisk elastisk model, hvor jeg har sat til den, at der skal være 0 forankring i nogle af kanterne her, så 50 herude, og 100 her. Så det, hvis jeg kigger på den her, så vil jeg tænke, at der er noget her, som det her op og det her over, det er fordi, der er 0% forankring. Den har så brug for et eller andet til at forankre i forhold til de elastiske kræfter, der er fundet. Det her hjørne hernede, det er højst sandsynligt bare en peak-spænding fra et hjørne. Det her resultat, I ser nu, det er uden minimumsarmering overhovedet. Altså uden minimumsarmeringsregler overhovedet. Så det er bare sådan en rå udnyttelsesplot. Så det her, hvis der er 100% herover eller 1000 eller sådan noget, så er det jo fordi, at kapaciteten ikke er til stede. Altså der er ikke nok. Hvis man så vælger at dokumentere det med minimumsarmeringsreglerne sat til effektiv, så vil man i det tilfælde få sådan en plot her, hvor den har lidt udfordringer med at synes, den kan overholde minimumsarmeringsreglerne. Og hvis man vælger physical, så er vi tilbage til, at det faktisk primært er de her områder, hvor jeg ikke har nok kapacitet i forhold til, hvor meget den bliver påvirket af. Vælger man så en plastisk løsning, altså går man ind og siger til firmadesigneren, okay, kør en elastoplastisk analyse af min væg, jamen så vil den så kigge på, hvor meget der er tilgængeligt. Så den ved nu her, at jeg har sat forankringen til at være 0. Altså den ved, den kan ikke hive mere i det, end 0 gange whatever armering, der ligger i. Og så derfor den forsøger at finde en løsning, hvor forankringen den er 0. Og det gør den sådan set her. Så nu har den faktisk fundet en løsning mellem spændinger og tøjninger og alt det her, hvor den overholder det her krav. Og det kan man så gå ind og kontrollere selv, hvis man har lyst til det, med detail results. Og her vil man så se i sin resultatvisning, at den arbejder med sådan et effektivt, en effektiv armeringsspænding, den kan tillade. Og i bottom X og i top Y, nu markerer det bare lige her, der er det altså 15,83, den kan ramme her. Og hvorfor er det så ikke helt 0? Jamen, det er ikke helt 0, fordi at det her integrationspunkt, det er ikke i kanten. Integrationspunktet, det er lige en lille bit smule fra kanten. Så hvis jeg nu satte mæssigt til virkelig fint, så vil jeg på et eller andet tidspunkt nærme mig 0 i den tilladelige spænding herude. Ja. Her kan man så få lidt hjælp fra vores rapport til lige hurtigt scenografiske visning, hvis man har lyst til det. Ja. Så generelt design. Hvis I vælger at bruge vores deflection
check for analysis, som I højst sandsynligt kender, så kan man nu kombinere den med autodesign-funktion. Så nu kan I autodesign jeres stål- eller træstænger ud fra deformationskravet, I har sat. Så hvis I sætter et hak i den her for autodesign i selvkør, eller hvis I bruger den for lommeregneren, sætter et hak herover, så vil den forsøge at finde et profil, der passer til både ULS, men også deformationer. Ja. Så er alle beregningsparametrene og designparametrene blevet forkortet, så det er lidt nemmere at overskue, hvad der er indtastet. Det er sådan både til jer selv, men også i forhold til, hvis I skal lave en rapport, og sådan rimelig nemt vise, hvad der er tastet ind. Her har I eksemplet for klassisk ULS-analyser med nogle andenårseffekter. Ja, nej, er det på. Og her har vi så for brand sådan rimelig præcis, hvor lang tid har vi sat til at brænde, og hvor mange sider kan det brænde for. Lidt det samme er der sket for vores knæklængder. Her er de bare blevet væsentligt mere overskuelige igen i forhold til outputtet, så vi undgår nogle af de her billeder, hvor det hele det overlapper, og der er alt for meget på det samme. Ja. Resultatmæssigt, det er lidt det samme. Vi har bare forbedret noget I har muligvis prøvet før. Her har vi det her custom result for punch supports. Så er det en hurtig nem måde at opsummere, hvad de maksimale kræfter er af det, vi har brugt det til før. Nu kan I så gå ind at pinpointe, at I godt vil have det for enkelte load cases eller enkelte lastkombinationer. Så det betyder bare, at når I får vist jeres resultat, så i det tilfælde, så er det et eksempel på en custom result for en understøtning. Så kan man nu i resultatvisningen her for den, hvis man har valgt det til load cases, selv gå ned og vælge, hvad for en load case skal man få vist. Så I får bare væsentligt flere valgmuligheder i forhold til den her. Og så en anden forbedring i forhold til de her resultater, det er så virtual bar. Så vi gennemgik virtual bar sidste år, og det var et stor ting der. Nu er den bare lige blevet bygget lidt videre, ved at den har fået muligheden for, at man kan markere alle stænger også. Så hvis man har sådan en konstruktion som den her over eller den her over, så kan man markere her i det tilfælde hele dækskiven, og så få sådan en samlet effekt af det. Hvad er normalkraften, hvad er momentet, hvad er forskydningskraften for det her, i forhold til den akse, man har tegnet, vel at mærke. Så den kan man bruge til sådan en form for kontrol og konstruktion. Egen kontrol fungerer et samlet system, sådan som man har tænkt sig. Ja. Så er der nogle tools. Først og fremmest, hvis I har navngivet alle jeres elementer individuelt, så de ikke alle sammen bare hedder W og så med et løbenummer, eller en stang og så et løbenummer, så kan I nu selv kontrollere, om 5design i forhold til nummereringen skal lave fortsættende løbenummer, eller om den skal holde det samme. Så man kunne udnytte det her til at sikre sig, at alle elementer på en etage har løbenummer 1, og så på anden sal, der har de løbenummer 2, 3 og så videre. Så længe de ikke har samme identifier i forhold til, hvad jeg har skrevet, i det her tilfælde, så har jeg selv været den at sige væg 1, 2, 13, 14 og så videre, resten i byggeriet. Når man så har gjort det, så kan man låse dem, og låse det har man altid kunne. Men hvis man låser dem, hvis man definerer dem manuelt per etage, og så låser dem, så bliver de som de er. Selvom I sletter nogle vægge, eller tilføjer nogle nye, så hedder de det, de hedder. Ja. Og så color schema udvidelse, den har I fået et lille sneak peek til. Men altså det er sådan, det normalt ser ud. Har alle de her elementer, I kan color farvekode det efter. Og nu er den så blevet væsentligt udbygget. Ja. Så hvis I lige synes, det er lidt overskueligt, så er det alle dem her, der er ny. Så point support, line support, groups, videre, der er tilføjet, og så for beam, column og truss herovre, der har vi så tilføjet den der funktion med at farvekode efter, hvad for en end condition type man har valgt. Så for sådan en simpel byggeri som den her, hvis jeg skulle hurtigt og nemt farvekode, hvordan mine rammebetingelser er for mine stænger og mine understøtninger, hvad for nogle typer, der er valgt, jamen så putter man bare color schema på, og så får man den her visuelle repræsentation, i stedet for en masse tekster og tal osv. Et andet eksempel kunne være sådan en strengermodel, hvor man har noget fordelingselementer rundt om, og man har nogle skiver, så kan man lynhurtigt farvekode efter, hvad man har valgt. Hvad er det for nogen, man har modelleret. Og det er også både til dokumentation, men også til ens egen hjælp i forhold til at kontrollere, at man har defineret det rigtige. Så hvis I kopierer eller picker begge ting, der kan I nu få taget ID'et med. Så ved at vælge copy ID, så flytter den ID'et med over. Så det ikke er kun af alle elementerne, der var, men simpelthen også navngivning af dem, så de hedder det samme. Ja. Så kommer der en lidt større ting.
den parametriske modelting har I nok højst sandsynligt ikke brugt særlig meget før. Og det forstår jeg godt, hvis I ikke har, fordi det har været sådan lidt bøvlet at anvende. Der er sket en del. I det tilfælde, der går jeg ind og finder en gammel model, jeg har lavet 2023 til at kontrollere et eller andet til præfab i det her tilfælde, og tænker, okay, men kan vi ikke lave den her parametrisk nu? Altså jeg har bare et eksempel. Så den klassiske metode er selvfølgelig at gå ind i parameterization, og her vil man så skulle definere nogle base rays og nogle flader osv. Og der er sådan en ny metode til hurtigt at vælge alt, så alle de base rays, den kan finde, dem vælger den her. Det samme med planer. Den gamle metode, det var pick existing region, så får jeg kun for væggene, men vælger man lige den anden, så er det hele modellen, så alt det, der kan blive til en plan. Og så kan man bagefter låse det hele ved at markere det hele. Man skal ikke manuelt ind og vælge de, der skal hænge sammen. Den finder selv dem, der kan hænge sammen. Og så for parametrene er det samme. Markere hele modellen, og så laver den selv parametrene. Så nu vil jeg så kunne gå ind allerede nu, og så sige, at lige præcis den constraint, der er herovre, ja, det skal ikke være 3 meter, det skal være 6 meter, og så rykker den hele modellen op. Det er også fedt, og det er rigtig lækkert. Men man behøver ikke gøre alt det der selv. Man kan bare gå op og aktivere lynet, og så nøjes med at markere hele modellen. Så det er den samme model, jeg har, starter fra bunden af og markerer den. Og nu har den gjort det. Nu bliver det så til nogle input, hvor man selv kan variere, så den har givet den en variabel set, og der kan man selv styre, hvad de skal hedde, og alle der en skal være det samme og sådan noget. Nu er jeg ved at smide den ind, så jeg ved ikke, om I så, men oppe under file, der kan man lige indlæse den i vores input wizard. Så hvis jeg åbner input wizarden, op under tools, finder magikeren, så har I hele biblioteket, og det er blevet udvidet lidt i forhold til, hvad I normalt har set. Der ligger min eksempelmodel derovre. Og så har I så muligheden for at justere alle de her parametre. Så den har taget de eksakte værdier, jeg havde i den, jeg har uploadet til den, og så er det så dem, jeg vil kontrollere, eller ændre, justere til. Så der giver man bare de tal, der nu engang passer, så kaster den ind. Og her kan man også lave nogle modeller, hvor det varierer. Altså hvis det er 5 etager, så er det 5 etager, men så kan det være, det er 3 etager, eller 7 etager, eller det samme med rammer, vindkryds og sådan noget. Altså er det en stålhal med 7 fag, eller har du 12 fag derhen? Så kan man justere det til. Ja, ret lækker. Så er der en brugerflade-funktion, der er tilføjet. Og det er sådan en simpel ting, som jeg er glad for. Først og fremmest, så kan I duplikere jeres vinduer. Så forestil jer bare, at det er en browser. I duplikerer jeres vindue, så får I præcis den samme visning. I tilføjer et nyt vindue, og så starter den basically fra scratch. Det vil sige, at alt hvad I har skjult og viser, eller alt hvad I har pillet ved, det bliver nulstillet. Men I kan også ændre placeringen af den her bar, så nu bliver det ligesom en browser. Jeg er ret glad for den der. Det er lidt nemmere at tilgå den. Man kommer nok til at bruge sine Windows lidt oftere, de her vinduer, hvor I har forskellige visninger af modellen, fordi det er lidt mere tilgængeligt heroppe i toppen. Ja, så sæt den til Windows List Position top, og så kan I eventuelt gemme det som default i FemDesign, og så starter den sådan der. Det var det eneste UI, der var. Det var lynhurtigt. IFC, som vinder frem. I forhold til importen, så er den blevet struktureret, så det er væsentligt nemmere at sortere fra, og kun for det år, man gerne vil have. Så den er delt op i nogle nye importdele, hvor man kan lave nogle valg undervejs. Og her er et lille hurtigt eksempel. Her har man valgt nogle ting, som gør, at man ender med i et tilfælde kun at have beams and columns, og det betyder, at det kun er det, man skal sidde og mappe materialer til, for det er det eneste, der kommer med over. Men så for den samme model, jamen så har man så filtreret, så det kun er slabs og walls, og så er der så nogle andre materialer, man skal have, ikke nogen sections. Så man kan så styre det væsentligt bedre igennem hele systemet, så det er mere overskueligt. Og så kan I også importere skråvæg og dæk. I kan importere kurvet væg og skeletvæg fra IFC. Ja. Hvis I så går den anden vej og gerne vil tage noget fra FemDesign og kaste op i IFC-verdenen, så kan I også lave eller eksportere elementer, hvor I har tilføjet nogle af de her components, vi har. Så sådan et intermediate section, eller apex, eller nogle hinges. Det samme gælder for jeres core barrels, for wall core barrels og column core barrels. Og så er det tilføjet, så I kan eksportere både post-tension cables, men også jeres steel joints. Reinforcement, det kom sidste år, så det kan I allerede. Så i forhold til eksporten, så kan I også gå ind og styre, hvis det er, I har profileret dæk, hvis I har huldæk, eller hvis I har et eller andet, så kan I gå ind og fortælle den, om den skal gøre det som regulær bjælker, så at sige IFC beams, slabs, eller om den skal simplificere det, så bare tage hullerne med. Hvad er den ydre geometri?
Det I også kan bruge det til, det er for eksempel, hvis I laver sådan en stålsamling som det her. Det er det, jeg snakker om før med ligesom at snyde. Hvis man laver sådan en stålsamling, og gerne vil analysere den lidt detaljeret med nogle elastoplastiske analyser eller lignende, så laver man stængerne, konverterer det til skaller, og så kan man så efterfølgende trække den her skallemodel over IFC, og så få informationer om pladerne og den armeringskvalitet osv., der er valgt. Laver I regulære steel joints, så får I så hele stålsamlingen med over, og kan så her sidde og vælge, hvad er det for nogle, eller ikke vælge, men kigge på, hvad er det for nogle elementer, hvad er det for en bold, der er brugt, hvad er det for en kvalitet, hvad for en svejsning er der valgt til den her stålplade. Det står alt sammen som informationer til de enkelte komponenter, som I så kan arbejde videre med fra IFC af. Ja. Ekstra ting, lige hurtigt, flydende modified toolbar, så i stedet for at I skal hver gang ud og vælge ud til venstre, hvad er det for noget I lige skal have gang i at bruge af vores modificeringsværktøjer, så kan I bare trykke på det element I gerne vil gøre noget ved. I det tilfælde kunne jeg godt tænke mig at gøre noget ved den søjle, når jeg så trykker på den, så kommer den her lille dialogboks frem. Og her kan man så vælge nu, hvad for en værktøj man vil anvende. Så man er ligesom ikke tvunget til at have gættet rigtigt, eller have ligesom trykket rigtigt fra starten af. Man kan fortryde undervejs, og så vælge en anden løsning til det. Og den kan alle de ting, man skal kunne. Så hvis det er en stang eller en væg, så kan man flytte den, man kan rotere den. Er det en eller anden form for linje, som vil kunne blive delt med et elbow, eller alt muligt andet divided, jamen så kan man også det. Så I sparer muligvis noget tid her på at gå frem og tilbage mellem værktøjerne, hvis I kommer til at vælge den forkerte, når I går i gang. Ja. Så vil jeg lige slå et slag for vores company settings, hvis ikke I allerede har dem og bruger dem. Men langt de fleste af de ting, jeg har nævnt, som er noget, hvor man tænker, at det er noget, der kunne gøre gavn i firmaregi, at man laver standarder for, og så sender ud, at de er mulige at eksportere med company settings. Så altså det her tool, I har i jeres kommandocenter, hvor I kan lave company settings, der har I for eksempel bare en release library nu, I kan tilføje. Og så har I også muligheden for at tilføje additional files. Og de her additional files, det er altså ikke bare sådan tilfældige filer, I finder alt muligt, som I synes, folk skal have. Det er altså nogle filer, som er tilpasset FemDesign. Så her har I eksempel på, hvad det kunne være for noget. Så mange af dem her, det er nogle, der er standard. Dem, der er nye, kunne for eksempel være en input wizard template. Hvad vil I gerne have med over, som I kunne bruge nu? Edge connection presets kunne være meget fedt at få videre, så I laver et default selv. Det er sådan elementvæggene skal være. Laver et par stykker, sender dem ud. Og det samme med plastic analysis data. Så hvis I beslutter jer for, at det er sådan her, vi gerne vil regne elastoplastisk på vores armerede betonelement eller dæk, så deler I det på tværs. Ja, og hvis I vil vide mere, så ind på wiki-siden, der står der, hvordan man gør. Men det er sådan set bare så simpelt det her. Man kan også bruge det som backup til sig selv, hvis man vil gemme ens indstillinger, og så indlæse på et senere tidspunkt. Ja. Det var sådan set funktionerne. Jeg kan se på tiden, at den sidder sådan næsten lige spot on. I må selvfølgelig stadigvæk meget gerne stille spørgsmål, hvis der er noget af det her, der I har spørgsmål til, eller hvis der er noget, I savner, som I tænker, jeg ikke har berørt. Men så inden vi slutter helt af, så vil jeg så lige reklamere lidt for de kommende webinarer. Så der er selvfølgelig Mikkels, I allerede har det hørt om, Simplex Beam, og så vil vi lige køre jer igennem en introduktion til Plan Ramme allerede her om ikke så lang tid. Så jeg vil egentlig bare sige tak for i dag, og tak fordi I så med, og så håber jeg, I nåede det. Og hvis der er spørgsmål, så ses selvfølgelig bare til. Nu bliver vi lige hængende her, i hvert fald indtil klokken den er 2, eller hvis der skulle komme nogle spørgsmål, så kigger jeg lige. Men ellers så frygt dig, spørgsmål som bliver besvaret, de vil også blive sendt ud. Så ja, nyd FemDesign 24. Det er det eneste, jeg kan sige. Hej. Hvis nogen har spørgsmål, tænker jeg ikke, der er. Jeg har skrevet nogle spørgsmål. Lad os lige se, om der er noget, jeg kan svare på. Der er mange. Ved I hvad? Dem kan jeg ikke nå at svare på, inden klokken er 2. I får en mail. Fedt. Mega fedt. Jamen altså, så vil jeg bare... jeg kan se, jeg kan ikke nå at svare på alle de spørgsmål, men I får en eller anden lækker mail med en pdf, hvor der står alle spørgsmål og svar på, og så kan I tage den. Skal vi ikke bare sige